Jeg har skåret en stykke flamingo til, så det ligner kernen på et græskar. Så har jeg gjort en klump dekorationsbeton klar, og den her den er med fiber. Og vi skal nu til at have første lag dekorationsbeton på. Hvis man nu lige lægger det på et stykke plastik, og så drejer man hele plastikstykket, så er det faktisk meget, meget nemmere at arbejde med, og risikoen for, at der falder noget af under processen, den bliver meget, meget mindre. Vi skal også lige have lavet en lille stilk på græskaret, og den skal jo sidde heroppe i hulningen. Vi laver den endelig færdig nu, eller endelig færdig jo i andet lag, men bare sådan lige, vi har noget at bygge på, så sætter vi lige sådan en, så kan man jo bestemme, hvordan den, man synes, den skal hælde, og så giver vi den lige det endelige design til sidst. Hvis der er så, man gerne vil have den til at sådan strutte lidt længere, så er det som til at være rart at have noget at bygge på, så kan vi lige sætte et grillspyd i til at hjælpe med at holde, hvis man vil have en lidt højere stilk på. Det må godt være lidt tynd. Inden betonen den bliver tør her i første lag, så tager vi lige og markerer, hvor vi vil have øjnene. Så laver vi nogle alt for store huller. Det er ikke altså fordi, at det skal præcis sådan her ud. Det er bare fordi, det er lidt nemmere, når vi skal til at lave næste lag, at vi ligesom har fået markeret og fået skåret en hul i. Nu laver vi en glad. Så kan vi faktisk fjerne det værste af betonen her. Der hvor at vi vil have munden, fordi det skal alligevel være væk. Og ellers bygger vi det på i næste lag. Jeg ved ikke, om I kan se her, der er fiber i. Det er derfor, vi aldrig har fiber i andet lag. Det er fordi, når vi skinner skære i betonen, så er det drønne i tjernet, at de der fiber, de stritter ud. Så er vi ved at være færdige med første lag. Og man kan lige glitte lidt, men ellers så skal den bare stilles til tørre og stå til i morgen. Og så bygger vi videre på den, når den er blevet tør. Så er der gået 24 timer, siden vi lagde første lag beton på det her græskarhoved. Og det er nu tørt og klar nu til, at vi kan lægge andet lag på. Inden vi gør det, så tager vi lige og smelter lidt af flamingoen ud her ved øjne og mund. Sådan at vi lettere kan komme til at forme ind ved øjenhulerne. Så, nu ved jeg have blandet betonen, så den har den der leragtige konsistens, som vi gerne vil have. Jo mere man ældrer det, jo blødere bliver det. Inden vi begynder at lægge andet lag på, så tager vi lige og fugter betonen. Og det er for, at den tørre beton, den ikke skal suge fugten ud af det nylagede beton, vi lægger, sådan at det tørrer for hurtigt. Og så kan vi ellers begynde at lægge andet lag på. Grunden til, at jeg lige lægger lidt ekstra herinde i mund- og øjenhule, det er jo også for at styrke, kan man sige, kanterne, fordi det er jo de mest sårbare. Altså her, hvor man har en runding på, der er den jo enormt stærk, men der, hvor man har en kant, vil den jo altid være mere sårbar. Så kan man jo give ham tænder. Der er jo et kraftigt mellemrum imellem tænderne. Lige for at give det sidste en finish på overfladen af græskaret, så tager vi lige en fugtig pensel
og glatter det med. Der er også tit sådan på et græskar lidt linjer, der løber den vej. Så det er helt naturligt, at vi pensler ud den vej og får lagt linjerne ned. Så den skal tørre minimum et døgn. Gerne længere, men et døgn det er fint, så er den klar til at blive malet. Vi skal have brændt flamingoen ud af græskarhovedet, inden vi maler. Og det gør vi med en gasbrænder. Altså hvis man løfter sådan en flamingoblok, så vejer den jo ingenting. Det vil sige, at der er heller ikke ret meget, der skal brændes væk. Fordi der er stort set ingen masse i en flamingoblok. Så derfor er den lynhurtig at brænde væk. Så skal vi lige have renset hovederne ud. Der hvor det er, vi har brændt, sådan at vi får kanter væk her på hovedet, sådan vi får bløde kanter inde i hullerne. Jeg vil lige tørre det værste sod væk med et stykke papir. Og det er fordi sod, det er jo faktisk også en slags pigment. Sådan at de her drabelige sodede øjne, så er den klar. Vi starter med at lave en orange farve, som vi maler, så vi har en basic farve på hele græskaret. Orange det er jo i princippet bare rød og gul. Det er jo de to basisfarver, men nu har vi den som udgangspunkt, og så er det meget nemmere. Så der skal ikke så meget til. Så her i bøtten er der jo kun en lille chat hernede til, og det er meget, meget mere, end vi egentlig skal bruge for at male sådan et græskar. Til toppen, så jeg lige dypper penslen i pigmenten. Og så tager vi lige en lille smule af den orange med os. Og faktisk også lige en lille smule her af den grønne. Og så maler vi lige toppen. Så er det en stilk, så jeg tager lige og dypper penslen her lidt i den grønne, og så trækker jeg lige nogle lidt grønne streger med op i den brune farve, så vi får lidt farvespil her i toppen. Så er vi klar til næste Halloween, og de næste mange, mange Halloweener, fordi det her græskar, det kommer til at holde i mange, mange år, uden at gå i stykker. Og det kan stå ude hele tiden.